Er klar? Født klar Alright. Velkommen til en ny episode af Det kommer an på Tusind tak fordi du har tunet ind Enten her på din øh, favorit podcast app Eller på, øh, på min YouTube kanal Hvor man også ka, kan se episoden øh, Til dem der ser med på YouTube nok også bare dem der har læst titlen På, på dagens episode Har luret at vi har en gæst med Endnu en gang Og for anden gang Det er nemlig Emil. Emil Rybær er med for anden gang. Emil er min kollega herude i Nors, hvor vi også sidder lige nu. Nors Performance, Nordhavn. Vi har lige skubbet en sofa og to stole sammen. Og imellem os er der en gigantisk plante, så der lige er lidt, lidt god vibe herude. ikke? Blokker-vibe. Blokker Blokker-vibe, ikke? Uden den alt for lange introduktion, så fortæl lige, hvem du er, Emil Rybær. Men, jeg er Emil røbær, det fik du sagt. Jeg er din kollega, din største motivation, og din, <laughs> en af dine mange følgere på TikTok, og på de mange sociale medier. En af dem, som, som uh, har lært meget fra, fra dig, og alle de andre drenge her i, i Norge, som selv er selvstændig træner, og som den dag i dag lever af det. Ja. Ja. Det var det, vi snakkede om, da Emil var inde første gang, var det her med at gå fra at være personlig træner i et i en kæde, i de tilfælde fitness world, til at være selvstændig. Så hvis der skulle sidde nogle opkoming uh, uh, personlige træner, eller bare nye personlige træner derude, uh, eller gamle personlige træner, der gerne vil ud af fitness world, eller en kæde, og gerne vil prøve af selvstændig, så gå over og hør vores, uh, vores episode. Der vil være et link ned i beskrivelsen til den, så kan I høre, uh, hvordan Emil har uh, skabt en, en rigtig, rigtig god forretning i selvstændigt. Fra, fra den base, du sådan skabte i, i Fitness World, ikke? Jo, altså. Som man må sige, du har, har succes med herude nu. I hvert fald. Ja, øh, Så vidt muligt, ikke? Altså, det med, at man skaber relationer i en... Øh, jamen, den plante er fed. Vi der. sidder meget tæt på <laughs> den plante, ikke? Altså, det er sådan... Jeg skal lige kigge hurtigt nok over på Emil, så kan jeg lige få skåret min nethinde her på et af bladene. Så, så tæt sidder vi på øh, på planten. Nej. Uh, men ja, hvordan går det? Du er på TikTok nu, Mate? Jeg prøver, Mate. Jeg prøver. Uh, man må følge med strømmen. Uh, der er jo uh, der er meget, der der ligesom peger i retning af, at uh, TikTok er et godt socialt medie i forhold til at nå et, uh, et publikum, som uh, især uh, har brug for uh, den, den helt rigtige viden inden for træning og hvad, hvad er op og ned uh, og hvad uh, er tid og hvad er rigtig relevant. Bestemt. Øh, jeg synes, der er en masse godt på TikTok, øh, en masse gode måder, det bliver formuleret på, og selvfølgelig sammenlignet med Instagram. Så, så ja, det, det er jeg i hvert fald kommet i gang med, øh, ved siden af, at øh, vi stadig grinder med at få vores, øh, bevare vores fuldtidsforretning. Ja. Øhm, som sagt, så har jeg jo skabt en forretning baseret på mine, mange af mine fitnesskunder, øh, som... Jeg allerede havde allerede en relation til så de fulgte jo med deres relation, og dermed har de fulgt, fulgt med til min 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 selvstændige opstart af virksomhed og endt her og jeg har fået løbende fået familie, venner, kollegaer som som er mine klienter, som så har startet hos mig som som ja. klienter. Så det, har, det, det flasker sig. Og jeg, jeg har det jeg har det strålende. Og har sat mig en masse nytårsmål her i 2022. både ja. øh, inden for min både min forretning, men også personligt. Ja. Ja. Fedt. Det vi skal snakke lidt om i dag, grund til at showet jo hedder det kommer an på, er fordi både Emil og jeg får en masse spørgsmål på de sociale medier, og det kan være svært altid at svare med kun et minuts taletid og nogle gange mindre. så det er jo et et show hvor vi tager nogle af de mest sporte spørgsmål lige og og lige giver lidt mere end et minuts svar. Så øhm, jeg har jo øh, forberedt mig lidt. Jeg har, som øh, en god tv-kok vil sige, jeg har snydt lidt hjemmefra. fra. <laughs> <laughs> øhm, yeah. jeg har øh, jeg har nogle spørgsmål her på, på, hvad hedder det, øh, fra min Instagram. Og vi starter ud med lidt guns. Mm. når du ikke kan lide at træne, har jeg hørt. Det er fordi, jeg ikke har nogen guns. Du kender det. Det er jo løgn. Ja, jeg kender det. Og det er ikke løgn. Kan du anbefale en god tricepsøvelse, der skåner albuen? <tryk> uh, godt spørgsmål. Øhm, når vi træner tricepsen jo, så bøjer vi jo i albuen og strækker på albuledet. Øhm, men hvad min erfaring er, så har jeg hørt, at man måske, hvis man har lidt gener i albuen, kan undlade at lave øh, skull crushes. For det er oftest det, jeg hører folk få i albuen. Ja. Øhm, for eksempel en helt klassisk tricep pushdown, øh, eventuelt med en arm, sådan så man også, øh, for eksempel hvis man har tendens til at have i venstre albue og ikke i højre, så kan man have en tendens til måske at presse lidt hårdere med højre albue, hvis man så ja. laver en, en, en helt klassisk tricep pushdown, hvor hvis en single arm tricep pushdown med et håndtag kan udligne den her eventuelle, øh, hvad kan man sige, forskel på pres, altså hvor meget vægt man ligger i hver arm, øh, og så kan man styrke dem øh, unilateralt. Det kunne være en, en idé, øh, men også at køre måske, opbygge noget tolerance, noget, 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 hvad hedder det, noget udholdenhed og sådan noget styrke i sin, i sin overarm, ved at for eksempel at køre nogle uh, Cantana uh, Extensions. Der er ja. mange af dem, du, du bruger, de her. Uh, og det er sådan en cable, cable cross, enten over overhead eller bare ja. uh, shorthead, så det rammer. Den, uh, den strukkede, forlængede position mm. uh, og den forkortede ja. uh, position. Uh, I har sikkert set den på, uh, på enten Miles uh, sociale medier eller mine egne derude, om mm. ikke andet, så øh, hvis I går ind og følger os derinde, så skal I nok blive præsenteret mm. for dem. Men det, og det sjove er, og jeg vidste næsten, du ville sige det, øh, det med Skullcrusher. Ja. Og han har ikke skrevet noget, ham der har stillet spørgsmål om, at det er i Skullcrusher. Men det er bare som om, at, at det er en øvelse, man enten har det godt med, eller ikke har det godt med. Ja. Det er sådan, øh, og jeg, jeg skal være ærlig og sige, jeg ved ikke præcis, hvad det er, en øh, e-sætbar skull crusher eller en dumbbell skull crusher gør, øh, som gør, at folk får ondt i, øh, i albuerne. To be honest, alle, næsten alle tricepsøvelser er gode tricepsøvelser, øh, som ikke går ondt i albuerne, hvis du gør dem rigtigt. Og med det mener jeg, at nogle gange skal man også kigge på, hvorfor er det egentlig at få ondt i albuen, når jeg træner triceps. Er det i alle tricepsøvelser? Okay, så er der nok noget fucking galt med din albu, og ikke tricepsøvelserne. Er det i en bestemt tricepsøvelse, som for eksempel skull crusher. Okay, jamen så kig på, gør du skull crusheren med god nok teknik? Er der noget, du kan ændre? Det, der er nice ved håndvægte kontra e bar eller ligestang, er, at, at du kan... Øh, der er lidt mere frihed til at være i, i skulderbredde, osv. Så en dumbbell skull crusher er næsten også altid det, jeg bruger, øh, hvis jeg bruger en skull crusher. Men Cantana, øh, de her cable cross tricep extension, om det er overhead eller, eller hvad hedder det, bare oppe fra og ned, øh, high to low, virker rigtig godt, når ja. man aligner ledende, således at, at der, der kommer ikke unødig stress på, men vi aligner rigtig godt med tricepsens fibre, og det er det, vi gør i, øh, i de to Ja. Cable variationer. Så øh, jeg vil altid kigge på, om det er alle tricepsøvelser, om det er triceps eller biceps, eller hvad det nu kunne være, øh, man får en i af. Altså kigge, om det er alle øvelser, jeg har fået ondt i albuen af, eller om det kun en øvelse. Og hvis det kun en øvelse, kig på, om man gør den ordentligt. Ja. Og øh, nu ved jeg, at Kjeldgaard, han hader Skull Crushers. Gør han det? No. Ja, han har altid haft ondt ja. i albuen af den. Så er det bare sådan, og ham ved jeg, han, han gør tingene ordentligt. Det kan godt være, at vi kan lave den, uden at han får ondt i albuen eller noget. Men over tid, så vil han altid synes, den var sådan lidt ærgerlig. Øhm, så er der jo mange andre gode tricepsøvelser. Og så uh. er det jo bare, hvis man laver den ordentligt, og stadigvæk får ondt, så laver noget andet. Ja. Altså. Enig. Enig. Ja. Øhm, så er der... Skal vi se her. Er det ikke ret... Er det ikke ret nemt at holde styrken oppe, hvis man er i kalorieunderskud? Er, er det ikke ret nemt? Ja, det er lidt sjovt. Han stiller den lidt omvendt. Jo, det er det, faktisk. Fordi antagelsen er, at det er svært, <laughs> men han antager, at det er nemt. Kan man holde styrken i et underskud, kalorieunderskud? Øh, ja, det kan du, øh, vil jeg mene. Øh, men det afhænger af. Det kommer an på. Så er den der, øh, det kommer an ja. på mange ting, for eksempel sådan noget som øh, træningserfaring, øh, programmering, stimuli, volumen, ja. øh, og selvfølgelig om din, du, altså det er godt du er i kilounderskud, men hvis du så primært lever af fedt og hvor, skal, hvor hvad skal den her progressive overload så til ja, for? Fordi ja. det skal der en masse protein til, for at vi kan vokse og for at blive, at, blive, at blive stærkere. ikke? Lige præcis. Æh, så, så da jeg var i kilounderskud i, i 20 uger, mm. efter, altså henholdsvis 5 måneder, under risiko, der øh, fokus på 2,2 til 2,5 gange kropsvægt i antal gram protein dagligt, så jeg lå og spiste, på det tidspunkt, da jeg startede, var jeg nogen af 95, så jeg lå og spiste over 210 gram protein om dagen. Og let's be honest, det er fucking svært at få meget protein ind, hvis man, altså, hvis man ikke bare lever af, af hakket oksekød og, og ris. Ja. Øhm, så, så ja, du kan holde det, det er, jeg vil ikke sige at det er ret nemt, fordi jeg synes skulle det er hårdt at være i jeg er i, man, fordi det, ja. det, er, det er hårdt forledende, mm. det er, fordi du, du får bare ikke den, altså det er hårdt for din energi. Uh, du, du kan bare ikke, du kan bare ikke performe på samme niveau. Uh, Så so, so, jeg vil sige, at det kommer meget an på, uh, hvor hvor man ligger sådan rent, rent træningserfaringsmæssigt. Så, som du er inde på der med, med træningserfaringen. det er klart, at en person, som ikke har meget træningserfaring, vil respondere super uh, en del nemmere på ø, træningsstimuli, end vi vil. Mm. Jo mere erfaren du, ø, du er, jo bedre programmering skal der til, for at du kan se progressiv overload, og især i et underskud, fordi man sætter sig ikke i en særlig god position til at blive stærkere, når man er i et underskud af energi. Så har du relativt lidt træningserfaring, så er det nemt at stadigvæk ø, blive stærkere i et kalorieunderskud. Mm. Øhm, er du erfaren, jamen så vil det, Emil, du bliver også stærkere i dit kalorieunderskud, men der var garanteret et punkt mod den sidste måned, hvor det måske ikke var sådan. Ja, det er altså, klart. Og, og, det er jo klart, når, når du har 20 uger, eller 24 eller hvor lang tid du nu er i, i underskud, jamen, så vil det blive sværere, fordi du bliver, øh, kommer ned i, i lavere lavere vægt. Det er den ene ting. Den anden ting er, at øh, nu har du gået i 4-5 måneder og været i Energiunderskud, kalorieunderskud. Så det er klart, du har ikke den samme energi til hver træning, så det vil også selvfølgelig afhænge af, jamen, hvor lang tid er du i underskud mm. i forhold til, hvor meget styrke kan du opretholde. Ja. En sidste ting til den er også, at, at hvis du vejer 95 til at starte med, og hvad slutter du på? Det var, det var løgn, jeg ikke 95 Nå. men folk skal ikke vide, at jeg var 102 men det gjorde jeg <laughs> men jeg endte på lige under 89 så jeg tabte, jeg tabte sådan noget 14 kilo, 40 kilo. 14 kilo ja. så lad os sige, at du sort på hvidt på papiret bænker 100 kilo for 10 gentagelser, for eksempel mm. eller 140 for en, eller hvad det nu er okay. hvis du gør det på 102 og du så bænker 140 for en på 89 det kan godt være, at sort på hvidt er din styrke ikke gået op men din relative styrke i forhold til en kropsvægt er jo gået op det så det skal man også huske at kigge på at når man er i kalorieunderskud, og ens kropsvægt daler ja. hvis du vedligeholder din, din styrke og kan tage de samme reps og, og vægte jamen så vil din relative styrke ligesom gå op ja. 100%. Altså ja. man kan sige, det er en af de ting, som man, må se, vil kunne, man måske vil kunne se den største øh, styrkefremgang i, hvis man er et kilo underskud, det er, altså at man taber vægt. Det er jo nok sådan noget som i min pull-up-steg rigtig meget, fordi mm. øh, se det sådan her, hvis du vejer 14 kilo for meget, så laver du praktisk talt 14 kilos weighted pull-ups, yeah. basically. Så i og med, at min, min pull-up øh, blev nemmere og nemmere, så kørte jeg jo også mere vægt på min progression af min pull-up, og startede jo hele dagen med at køre 6'er med sådan noget 22,5 kilo. Det er også vildt. Æm, og det er jo det er jo fucking tungt og altså, når jeg er i overskud så kan jeg knap så kører jeg dem skulle med bodyweight altså, så, så det siger også lidt ja. øh, sådan noget som dips lidt af disse Lige. præcis ja. så der, der er lige nogle ting man skal man skal tage forbehold på og det kommer ikke bare ind på spørgsmålet men det kommer også ind på personen træningserfaring hvor længe er øh, underskudet mm. øh, af kalorier øh, og hvad også hvad, er det, hvad har personen tidligere lavet? Havde du udelukkende lavet hypotrofi, inden du gik i gang med dit kort, jamen så ville det godt, kunne godt ske, at du i et kort, hvor fokus var mere på styrke, selvom det vil være lidt dumt, men altså bare det, du går ned i lavere reps, ja. vil give dig en anden stimuli, du ikke har fået længe, og derfor vil du have i gåsøjen en lille smule newbie styrke gains. Ja. Æ, det er ikke til at sige, men Nej. jeg vil ikke sige, som du har sagt Emil, at det ikke, det er ikke nemt og øge sin styrke Nej. i et underskud, men det kan sagtens lade sig gøre. Man skal bare huske at tænke på forventningsafstemmen. Jeg må sige sådan her, det kan være rigtig nemt, hvis man i al den tid, man har været i overskud, har trænet med en, med en rir på 9, og man bare har haft sindssygt meget i overskud, og man så bare ser den der bænkpres stige af fra 50 kilo til 90, fordi man hele tiden har gået og gået bænk 90. I don't know, men altså man kan sige, det, det som man, man skal ikke fokus på, det er jo nok, at Nej, det skulle ikke nemt, hvis du er, hvis du har trænet mange år og har ramt ikke et plateau, men ramt det punkt, hvor du er på dit stærkeste og på dit største, øh, og at det kræver en endnu højere indsats for at mm. blive bedre end du ja. er nu. Helt sikkert. Ja. Havde du et punkt? Æh, du om... Et punkt. Ja. ja. men lidt. Vi snakker lidt om det her. Ja, hvad hedder det gas. vi kom lidt ind på øh, på det her med at at det, det, I kan høre i baggrunden, når vi sidder i Norge, det er, når folk de kommer ind og ud af, af døren. Øh, Goddag. dag. <laughs> tak. Og, og hvis I kan se på YouTube, vi lige kigger øh, forbi kameraet, så er det, fordi folk de, de går ind og, ind, ind og ud. Ikke ind og ind. ind og ind. Ind og ud. Ja, ind og ud. <laughs> Herude. Herude. Herud, herud, så nu er vi alene igen. Ja, nu er vi alene igen. Hvad siger du, Emil? Øh, hvor kommer vi fra? Vi kom fra det punkt, som vi havde vendt kort, sådan, hvad der sådan... What's on, our, what's on our minds? Yep. Øhm, og der kom jeg lidt frem til, at, at øhm, der er fandme mange mennesker på social medier efterhånden. Social medier har, altså da jeg var, da jeg var, fra da jeg var 16 til jeg var 19, der tror jeg ikke, jeg brugte lige så lang tid på at sidde og læse om træning. No. Og, altså på samme måde, som jeg kan se, folk gør nu. Mm. Øhm, der er mange flere store profiler at følge. Der er meget mere viden derude, men der er også mange forskellige delte meninger. Og altså, der er rigtig, rigtig meget information. Ja. Og der er god, men desværre også dårlig information, fordi mange mange øh, mange bider sig fast på hvad den enkelte person siger, fordi de er biased, af, at de synes godt om personen. Mm -hmm. øhm. Enten likeable eller de ser godt ud. Ja, præcis. Typisk. Typisk er det jo ofte, at på sociale medier ser folk noget, som de sammenligner sig selv med. Det vil sige øh, er så udgangspunkt i fænomenet Chris Bumstead, som alle, mm -hmm. øh, nogen tror endda, han er naturlig, øh, hvilket er fuldstændig <laughs> sygt. Ja. Fordi Men de ved ikke bedre. De ved ikke, hvor stor han er i virkeligheden. Nej. Altså, de, de har ingen anelse, for de har ikke set noget lignende. Og hvis man er helt ny til træning så ved man heller ikke, hvad der er muligt, og Nej. hvad der ikke er muligt, og, mm. og sådan nogle ting. Så det skal man også lære. Jeg troede også, Phil Heath i starten var, var nattig Altså, ja, ja, mate. Så, så jeg, jeg kan sagtens sætte mig ind i dem. 100, tror jeg, forstår, det. jeg forstår. Men det er også derfor, at jeg siger, de ved det ikke endnu, men Nej, de kommer til at vide det. Det kommer de til. Måske præcis. lige nu. Og, og vi skal da ikke ligge sjule på, at vi har alle sammen kørt øh, push-pull leg split og skippet den anden leg day mm. meget tit. Det gjorde jeg i hvert fald. Det er derfor, at jeg også har, har tyndere stænger, end jeg måske kunne have haft, hvis jeg havde kørt den træning, jeg kører nu. Mm. For det har jo gjort mig klogere. Ja. Øh, når man er i sin unge eller så er man, man, altså, man nok stillet på bedst mulig måde i forhold til søvn kommer på, at man sidder længere op og gamer og så videre, eller har andre ja. hobbyer. Men som sagt, man, man bor hjemme, man har mulighed for at få mad serveret på bordet, man har mulighed for at passe sin søvn, man har mulighed for at passe sin træning, fordi man har kun skole, man har ikke et arbejde, man er afhængig af, medmindre man selvfølgelig arbejder på siden af skole. Ja. Og derfor så kan jeg, ikke, jeg kan ikke sige det nok, hvor meget det kan betale sig øh, for unge mennesker, at øh, måske bruge, altså vi snakker alt fra 450 til 800 kroner på, en, på et ordentligt træningsprogram, en sparringssession med en træner, som rent faktisk ved, hvad fanden mm. han taler om, øhm, og så, altså, så, så få så meget viden ind, som muligt, Skriv, skriv lortet ned, altså så du har nogle noter. Og, ja. og følg nogle folk, som du, øh, som, som du kan se dig selv i, det vil sige folk, du tænker, ham der han har jo en flot fysik, men han er jo ikke sådan unaturligt stor, det er ikke sådan så, at, altså fordi, hvis folk siger meget ofte, at oh, han ligner en der på krudt, så er det fordi, han, er, han også har et virkelig, virkelig virke vildt look, ja. noget som mange øh, tror er så er så ekstremt, at, at de ikke kan opnå det uden Præcis. brug af, af midler. Ja. Øhm. Jeg er helt enig. Så ja. i bund og grund vil jeg være lidt kritisk over for dem, man følger. Øh, jeg forstår godt, at man følger folk, der ser sindssyge ud, men jeg er ret sikker på, at alle dem, der lytter med her, skal ikke træne som Chris Bumstead. Øh, man kan træne som ham, hvis man tager det videre og så videre, men, men, men det er ikke noget, man skal stræbe efter, fordi den træning, Chris Bumstead laver, er god for ham, og folk, der er juicer, tager det videre. Cool. Øh, ligesom ham, men for Emil og mig for eksempel, der er ikke tager ud og bare træner naturligt, der fungerer det bare ikke så godt. Så vær kritisk over for, hvem man henter inspiration for dem, du har lyst til. Men hent information for nogen, du ved, der har styr på det, og nogen, der lyder fornuftige, ja. og ikke er for ekstreme i den forstand, at de tror for meget på en ting, og slet ikke på noget andet. Fordi grund til, at den her podcast hedder, det kommer an på, det er fordi, ting er lidt mere nuanceret, det er ikke sort-hvid, det er ikke enten-eller, så, så vær kritisk for hvor du finder information fra, Æh, og det med at købe en team på en personlig træner, det har vi sagt i, der køres podcast, en anden podcast jeg er med i, Æh, hvor der var en, vi lagde det op på TikTok, der var en der skrev, åh jeg går med at finde information, øh, på internettet meget hurtigere, og meget bedre, og, ja. og det er bare meget bedre for mig, og sådan, det kan du, og det skal du også gøre, ja. det der er godt ved en personlig træner, er at man bliver rettet på sig selv, man får rettet sin teknik, og det bliver meget øh, individualiseret. Og det med at finde et træningsprogram der er tre gratis ind på min hjemmeside, monenp.dk, men man kan også garanteret købe et ved Emil, hvis man bare gerne vil have. Jeg et har program. også noget gratis på vej. Ja, fedt. ja. Øh, Så hold øje med Emil's kanaler, øh, men find, find et eller andet relativt fornuftigt at, at følge. 100. Så, Ja. Jeg har et eksempel, da jeg var 17 år flyttede jeg hjemmefra, øh, gik stadig i gymnasiet, øh, og jeg, jeg fik faktisk min børneopsparing der, og mm. den lød på nogen af 40-50.000. Ja. Dem knaldede jeg af på øh, nogle bruger på øh, dengang sportklub. Ja. Øh, i København, og jeg knaldede af på nogle jakker og et ur, Fedt. som jeg ikke går med, øh, som jeg faktisk ikke engang ved, hvor jeg er. Du ved, så til de penge, de, de bare... Pff, når folk spørger mig, hvad, hvad brugte du din børneopsparing på, så siger jeg, Uh, stort, yeah. basically. Hvor at hvis jeg i dag, nu hvor jeg er blevet klogere, selvfølgelig lærer man af sin fejl, men hvis jeg bare havde taget 10, 10 jern, 10.000, det, det er, meget for nogen, og det er meget for nogen, og det er stadig mange penge. Uh, men hvis jeg havde investeret i dem i et ordentligt træningsprogram og i ordentlig vejledning, da jeg var i den alder, mm. og havde vist bedre omkring alkoholindtag og sådan noget videre, i forhold til, yeah. til, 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 resultater, fuck, jeg havde været et andet sted i dag. Ja. Yeah. Det havde jeg virkelig. Og man behøver ikke give afkald på alting. Nej, fordi, slet ikke. Men øh, ja, øh, man behøver ikke bruge 10.000. Men det, jeg forstår ikke eksempel. Det var bare et eksempel. Ja, ja det ja, jeg forstår jeg altså altså Man kan slippe sted med meget mindre. 3.000, 2.000, 1.000. Ja, ja, er Det er lige meget. Altså, altså, det... Øh, og det kan også ophobes over tid og så videre. Så super fint. Jeg tror, vi skal til at, og, at runde af. Okay, det er jo nogle korte episoder. Ja, det er. Og jeg kan godt fortælle, hvorfor. Det er fordi, at kameraet, det kan ikke filme mere du, end du 20 minutter. Du er for fattig. <laughs> fordi man skal op og betale 100.000 for et game, hvor der gider det der. Det er færdigt, det er fair. Så ja. jamen, jeg er fattig. Det er også. Ja, sådan er det, med Vi er her. Vi er, -er. Så Emil, tusind tak, fordi du gad at være med endnu en gang. Altid. Sørg for at følge uh, Emil uh, ind på Instagram, ind på TikTok. Emil underscore Rybær. hedder det samme begge steder. Det er nemt. Er der andre steder, vi skal følge øhm. Nej, nej, jeg tror jeg TikTok, Instagram, meget simpelt. Det samme kan I gøre for mig. TikTok, Instagram, YouTube her, hvor ja. I måske ser videoen, podcasten. Og så håber I vil like podcasten her, give den en anbefaling eller en anmeldelse på iTunes eller Spotify. Og så vil jeg bare sige tusind, tusind tak for, at du lyttede med, og håber, at du gider lytte med igen på næste mandag. Vi ses. Vi ses.